Så der er lige lidt forsinkelse på. Starter om lidt. Ja, men god dag og velkommen til dagens Kompas webinar ved Fredericia Maskinmesterskole. Mit navn det er Thea, og jeg kommer fra Marlok, og jeg er en del af Kompas-projektet. Og det hele overordnede formål med Kompas-projektet, det er at øge niveauet for en kompetent arbejdsstyrke, primært i små og mellemstore virksomheder. Og med projektet, der vil vi hjælpe virksomheder med at skabe et overblik over de forskellige muligheder, der er for en udvidet uddannelse af de ansatte. Og så yder Kompas kompetenceplaner for virksomhederne og uddannelsesvejledning for medarbejderne. Projektet det er støttet af EU's Socialfond, og det er et samarbejde mellem Marlok og Danske Maritime og diverse uddannelsesinstitutioner. I dag bliver du præsenteret for Fredericia Maskinmesterskole, og det er det 6. webinar i rækken, så der har været 5 allerede, og dem kan du finde inde på Kompas hjemmeside. Det får du et link til efter dette webinar. Du skal præsenteres for diplomuddannelsen vedligehold, og den bliver præsenteret af Lars Jenry Petersen, som er lektor på Fredericia Maskinmesterskole. Min kollega Kim Balslev Jørgensen, som er projektleder i Kompas-projektet, han vil skrive sin e-mail over i chatten, så ham kan jeg altid tage fat i, og han vil hjælpe jer med kompetencerådgivning, så frem de har brug for det. Ellers vil jeg bare sige, at I kan stille alle jeres spørgsmål til Lars i chatten, og så vil jeg levere dem videre til Lars, når han er færdig med sin præsentation. Men Lars, jeg vil give dig ordet, og god lyttelyst til alle andre. Ja, jamen tak for intro, Thea. Jamen, jeg er glad for, at jeg har fået lov til at holde sådan en lille webinar her i dag omkring efteruddannelse inden for vedligehold. Da vi jo har den her diplomuddannelse vedligehold på Fredericia Maskinmesterskole. Så jeg har nogle slides her, jeg vil gennemgå med jer, og så har jeg, I skal også være velkommen til at skrive i den der chat der, og så levere det videre til mig, og til sidst, der har jeg sådan en hvor I kan stille spørgsmål, hvis I har lyst til det. Så, men velkommen til. Hvad er jeg så for en størrelse? Jamen, jeg er jo lektor på Fredericia Maskinmesterskole, og er egentlig studieansvarlig for den her teknologiske diplomuddannelse i vedligehold. Og min baggrund for det, jeg har selv sejlet en det år, jeg er uddannet maskinmester fra ØK. Så har jeg taget en diplom i voksenpædagogik, og jeg har selv taget den her teknologiske diplomuddannelse i vedligehold. Og så fra 13 til 16, der var jeg i Manchester og tager en masteruddannelse i det, der hedder Reliability and Asset Management, og som man kalder en master i lige også. Så det er min baggrund for det. Og så kan man så sige, der hvor jeg er ansat i dag, det er, nu siger vi godt nok Fredericia Maskinmesterskole, men vi har det, der hedder en kursusafdeling, som vi nu i dag kalder Videncenter for Drift og Vedligehold. Og det er der, hvor vi har alle vores, hvor vi har vores forskning, og vi har vores udvikling, og vi har vores efteruddannelse. Og en ting, noget af det, vi bruger rigtig meget energi og krudt på, det er jo det er vedligehold, som er en af vores, milepæle, kan man sige, vores efteruddannelsesprogram. Og det vil sige, at det er der, vi i det her videnscenter, der udvikler vi, og vi forsker, og vi har en del forskningsprojekter også med universiteter og sådan noget. Og al den viden, vi får der, det er faktisk meningen, at den så skal løftes over i maskinmesteruddannelsen, sådan så den kan blive den vidensniveau, den også bliver opdateret. Så en ting er, at vi har en maskinmesterskole. Vi er cirka 600 studerende i Esbjerg og i Fredericia, men vi har også den her kursusafdeling, som også er et videnscenter, hvor vi udvikler aktiviteter inden for efteruddannelse. Så det er der, jeg bruger størst del af min tid på det her. Og så, som jeg siger, det her forskning og udvikling, den afdeling, vi har, jamen, vi bruger det jo til at opkvalificere junior og lektorer, som til at uddanne i vedligehold, eller i el, eller termisk maskiner. Så har vi de her forskningsprojekter, og vi har også de her forskningsprojekter med erhverv, som vi bruger specielt også, vi begynder at få herinde for den grønne omstilling. Og så har vi også nogle forskningsprojekter med institutioner eller mellem os og så universiteter. Så det er sådan lidt en blandet handel, vi har der. Så vi uddanner, og vi efteruddanner, men vi forsker også, og vi udvikler os. Det er sådan en rimelig vigtig tilgang til, at
dem, der så tager uddannelse, efteruddannelse ved os, vi forsøger i hvert fald, at det, de får, det er den sidste nye viden inden for vedligehold og drift. Så den her diplomuddannelse vedligehold, som jeg skal snakke om, som jeg er studieansvarlig for, der har vi cirka 100 studerende i gang med uddannelsen, som gør jo egentlig i bund og grund det her sammen med deres normale job. Og det vil sige, at de er fuldtidsjobber et sted. Det er typisk maskinmester, det er ingeniører, det er vedligeholdelse, det er projektchefer. Og vi begynder også at få nogen fra det sejlende erhverv. Det kan være skibsinspektører, som har ansvar for en portefølje af nogle skib og sådan noget. Så det er i det segment, vi typisk har vores studerende. Det er de så også, dem vi også begynder at få nogle af, det er teamledere i vedligeholdsafdelinger, som egentlig har arbejdet sig op i systemet, og som lige pludselig har ansvar for en vedligeholdsafdeling, og har ansvar for mennesker, men de har også budgetansvar, og de har vedligeholdsansvar. Men de mangler simpelthen noget træning og noget uddannelse, og de begynder også at komme ind som og tage en det der hedder en diplom i vedligehold. Og så har vi også nogen, der begynder at sige, jamen jeg er et eller andet, jeg er udlært noget værktøjsmager, jeg er vedligeholdsspecialist, har arbejdet med det nogle år, men jeg vil egentlig godt have bygget noget kompetence på i forhold til at blive efteruddannet inden for vedligehold. Og det bliver så det, der hedder kompetenceafklaret. Der har man jo sådan, det er jo sådan den danske model, at man kan til hver en tid blive kompetenceafklaret, og så kan man komme ind, hvis man ellers har de rigtige kompetencer med at læse og skrive og sådan noget, så kan man komme ind på uddannelsen også. Dem har vi også nogle af. Men ellers det er typisk maskinmester, ingeniører, elinstallatører og projektchefer og sådan noget. Det er normalt dem, der tager uddannelsen oven på den normale uddannelse, de har, som er en akademi eller er en bacheloruddannelse. Så er der så lidt her omkring selve opbygningen af selve uddannelsen, hvordan den er skruet sammen. Fordi det er jo efteruddannelse, og det vil sige, at det er også noget, som man gør i forbindelse med sit job. Og det vil sige, at det er jo på... normalt er den sat til 2 år, men normalt så dem, der uddanner sig ved os, de tager den på mellem 3 og 3,5 år. Og så det, man normalt gør som opbyggende på en diplomuddannelse, det er, at man tager de her, det der hedder de obligatoriske moduler. Og det første, som man egentlig starter med, det er det, der hedder vedligehold 1. Der går man ind og arbejder med pålidelighed eller reliability, teknik og metoder. Der har man, på det modul har man faktisk alt det grundlæggende teori omkring vedligehold. Og så på modul 2, det der hedder VH2, der har vi det ledelse, organisation, økonomi og information. Det er mere ledelsessystemer. Altså der har vi nogle modeller, nogle teorier, nogle systemer, som man kan implementere og indføre arbejde med for at få sin vedligeholdsorganisation til at drifte og køre godt. Så de første 2, det er faktisk moduler, som er meget sat op på vedligeholdelsesteorier. Så er der modul 3, som er det sidste obligatoriske, og sådan er det på alle diplomuddannelser. Det er, der er altid 3 obligatoriske moduler, som man har på en diplomuddannelse, og de er alle sammen indbefattet, eller har den der størrelse på de her 10 CTS-point. Og der begynder man at snakke ledelse, og man snakker kommunikation og teamrelationer. Og der, det er faktisk den her diplom, man kalder det faktisk diplom med vedligeholdsledelse. Og det vil sige, at det er jo ikke noget med, at de lærer, hvordan man spænder bolde, hvordan man skifter leje, og hvordan man skifter elmotorer. Det er ikke der, vi er. Det er alle modellerne, det er alle teorierne, der ligger til grund for at arbejde med vedligehold. Og der går vi altså ned i ledelsesdelen til sidst her, hvor vi, hvordan opbygger jeg en VH-organisation? Hvordan laver jeg kommunikationsveje i min VH-organisation? Og hvordan danner jeg de her teams, så jeg har den rigtige organisation til at lave min vedligehold? Og det er for os teknikere, der anser jeg faktisk det modul for egentlig at være det mest interessante, fordi når vi er teknikere, vi er en, nu er det jo, det er sådan lidt en hypotese, jeg siger her, men vi har altså en vis, når vi er teknikere, så er vi sådan lidt, måske lidt blå i profil, og det vil sige, vi har godt af at få det her modul omkring mennesker, ledelse, kommunikation og sådan noget. Der er i hvert fald mange af, specielt inden for min egen uddannelse med maskinmester, der siger, at det er et rigtig godt modul. Det kobler i hvert fald en masse ting sammen, når jeg arbejder med mennesker og vedligehold. Så det er de første 3 moduler, og det man normalt gør på en diplom i vedligehold, det er, at man tager et modul ad gangen.
Og det vil sige, det er, nu står der det her med de her 10 ICTS-point, det er jo sådan en form for noget arbejdsbelastning. Der siger man jo, at et ICTS-point, det er cirka 25 timers arbejde. Så man siger, at der er altså mellem 200 og 250 timers arbejde på et semester, hvis man tager et modul. Det kommer jeg lidt tilbage til, hvor tit man så er inde til det, der hedder undervisning. Så er der valgmoduler, og der, herover der har man lavet 30 ECTS-point, og her der er så 15 ECTS-point i valgmoduler. Og der kan man jo vælge, hvis man arbejder meget med projekt, så kan man jo vælge at sige, at jeg vil gerne have nogle moduler i noget projekt. Det kan være, at man er blevet meget økonomiansvarlig, men så er det der, man tager sin valgfag. Så det her, det er ligesom den her kravlegård, hvor man selv går ind og vælger eller specialiserer sig i forhold til det, man arbejder med. Og så har man til sidst det her, der hedder afgangsprojekt på 15 ECTS-point. Så det er sådan set, det er opbygningen af selve diplomuddannelsen, som man så kan gå i gang med. Så kan man sige, hvad er trenden i det her? Altså er det noget af det, vi i hvert fald har gjort inden for de sidste 3 år, det er alle vores valgmoduler, de er blevet gennemtænkt, de er blevet fornyet, de er blevet tilrettet, fordi verden den forandrer sig jo, og det erhvervet har brug for 5-10 år siden, er jo ikke sikkert, det er det, man har brug for i dag. Så der er temmelig mange nye moduler herover, som man kan vælge for. Og dem herover, det er de samme, men herover, det er herover, man udvikler, og det er herover, man får nyt. Og så kan man sige, hvor meget er der så mange, der tager en hel diplomuddannelse? Altså, jeg har vel måske, hvis der er 10, der starter, jamen så er der måske 7-8 stykker, der gennemfører hele uddannelsen, og resten de siger, jamen jeg tager egentlig, det er fint, jeg tager de her 2 moduler her, fordi så har jeg min basisviden omkring vedligehold og vedligeholdelsessystemer, så har jeg fået løftet mit kompetenceniveau, det har jeg fået løftet rigtig godt, og så er det fint med mig. Og så kan det være, at jeg måske tager noget andet fra den her år, men min tanke med det her er egentlig ikke, at jeg vil gennemføre en helt diplomuddannelse, altså lave mit arbejdsprojekt også. Så der er egentlig frit for hylderne. Det eneste, man sådan lige skal være be aware of, det er jo det her med, at man, når man starter her på vedligehold 1, jamen, så har man 6 år til at tage uddannelsen, inden man skal i gang med at søge om dispensation og sådan noget. Men og det er normalt, som jeg siger, de ligger på 3-3,5 år, når man er færdig. Men normalt tager man kun 1 modul per semester. Fordi der er også noget med noget job, der er familie og sådan noget, så det skal man selvfølgelig have. 1 modul kan man sagtens indbygge i sit normale liv. Godt. Så spørger man også sig selv, om det koster selvfølgelig et eller andet det her, og jeg bruger noget tid på det, og hvad får jeg ud af det, og hvad får det firma eller rederi, jeg nu er ansat i, hvad får de så ud af det? Altså det, vi typisk måler på med vores studerende, og det feedback, vi får, det er, at generelt så får de jo et noget større kompetenceløft inden for det her drift og vedligehold. Og jeg kan sige, det der med vedligehold, som jeg også snakkede lidt med Thea med her i starten her, det er jo, kan man sige, et ret smalt emne, men det er jo noget, som vi alle sammen er nødt til at udøve på et eller andet niveau, for at bevare værdien af de aktiver, vi har, om det så er skibe, om det er havneanlæg, om det er bygninger, eller om det er drift på nogle virksomheder. Det er sådan set ligegyldigt. Alle aktiver skal udsættes, har jeg nær sagt, for en eller anden form for vedligehold, for at bevare værdien af det her aktiv. Og det er sådan set det, der egentlig er ret vigtigt. Og så også, når vi begynder at komme over og snakke alt det her med bæredygtighed og sådan noget, jamen altså, det nytter ikke noget, at vi bare skifter vores komponenter, vores maskiner hele tiden. Det kunne godt være, at vi skulle blive ved med at vedligeholde dem, så vi ikke skal bruge så mange ressourcer på nye maskiner og sådan noget. Så det er i hvert fald noget af det, vi arbejder, eller man får ud af det her. Og så er der også det her med, når jeg kommer ud i virksomheder, eller snakker med nogle rederier, så spørger jeg jo tit om det her med forståelsen for vedligehold. Jamen, hvad er jeres vedligeholdsstrategi? Hvordan I har købt nogle dyre aktiver? Hvordan skal de behandles? Hvordan skal I have dem i 5 år, eller 10 år, eller 15 år, eller hvornår vi skifte dem? Og der er den her forståelse for, hvordan man arbejder strategisk med vedligehold, og laver en plan for, hvad vil jeg egentlig med mine aktiver? Det er også noget, de studerende kommer til at arbejde med, og får en forståelse for. Og så er der jo det her med hvad er der så jobmuligheder med den her? Altså, det er jo klart, at når man går ind og siger, jeg vil øge mit kompetenceniveau inden for vedligehold, jamen så er det jo en eller anden form for et speciale. Man kan vælge at gå noget ledelsesvej, hvor man vil have ansvar for nogle vedligeholdsafdelinger.
Men man kan jo også, man kan også sige, at jeg er simpelthen specialist i det her. Altså, jeg har gået, jeg har selv været leder engang, men jeg er gået specialistvej, for jeg synes, det er det, der er mange muligheder for mig i hvert fald. Og det har jeg da rigtig godt med. Så, der ligger altså et eller andet speciale i det her med vedligehold. Fordi man kan sige, dem, mange af, hvor mange har egentlig forstand på vedligehold på, og hvad er den her tilgang til, når jeg skal vedligeholde nogle ting og sådan noget. Dem er der måske ikke så mange af. Der er mange, der har forstand på ledelse og økonomi og sådan noget. Men sådan den der speciale, der hedder vedligehold, der kan man altså tit godt selv få lov at bolde sig, fordi man bliver specialist inden for det her i forhold til så mange andre. Så er der mange muligheder. Fordi som jeg så siger, alt skal jo vedligeholdes. Og noget af det, vi begynder at få rigtig mange ind på, det er jo det er dem, der har alt, altså bygninger og industrianlæg, altså selve klimaskærmer, sådan noget, pensionsselskaber, begynder at sende mange på efteruddannelse inden for vedligehold. Fordi de har en masse bygningsmasse, som de skal have. Om det er skib, der skal vedligeholdes, om det er bygninger, om det er havneanlæg, om det er industri, det er sådan set ligegyldigt teorierne bagved, at skulle vedligeholde nogle assets, det er det samme. Så det vil sige også det her med, altså jeg har jo et enormt bredt spektre af studerende på uddannelsen, som arbejder med alle mulige forskellige ting, fordi de ting, de komponenter, de assets, de har, de skal jo vedligeholdes på et eller andet sæt og vis. Så man kommer til at arbejde bredt, når man specialiserer sig inden for vedligehold. Så har jeg lige lavet den her, den er blevet lidt lille, men I har nok skarpe øjne her fredag formiddag. Så der har jeg taget det første modul, det er det, der hedder vi lige holde lidt på lidt teknik og metoder, ikke? Og så har jeg taget datorerne for efteråret, fordi nu, lige nu der har vi kører et hold med VH1, og så kan man se datorerne. Det er altid sådan, at man kommer ind 2 dage om måneden, det er typisk i september, oktober, november, og der har man så typisk onsdag torsdag, hvor man er på Freds- og Maskinmesterskole, og der er man så fra 9 til 4. Og så på første dag kan det godt være, at det bliver lidt længere, og så stopper man måske lidt tidligere om torsdagen. Men der er i hvert fald 2 dages undervisning, så der skal man jo kunne rive to dage ud af kalenderen, og så være på undervisning der på selve maskinmesterskolen. Så det er sådan set den måde, det foregår på. Så har man en aflevering af et projekt, som man afleverer omkring 1. december, og så bliver man så vurderet på det. Og så nogle gange så er der en mundtlig eksamen, men det er sådan mere efter hvad fag man nu lige har. Prisen for sådan et modul, det er 17.000, og det er inklusive, han havde sagt, koster sådan noget der. Så det er det, man betaler for sådan et 10 easy test points modul. Så man siger, hvis man skal have hele pakken med bøger og sådan noget, så koster sådan en diplomuddannelse vedligehold, så vil den koste cirka 100.000. Så det er prisen på det. Så har jeg lige lidt omkring, hvad har man så det her med de her valgfag? Nu har jeg lige taget den her med asset management. Det er jo det her med ledelse af aktiver fra 5501 standarden. Det er jo egentlig de store nye ledelsessystemer, som man tager mere og mere til sig, fordi man ved jo, at man investerer mange penge i de her skibe, det kan være bygninger, det kan være industri, der er mange penge på spil der. Og der er det her med asset management, hvor man egentlig passer på sine aktiver fra vugge til grav, altså ledelse af sine fysiske aktiver. Det system, man har der med de 7 hovedområder, der er i standarden, det er blevet en af de rigtig store, den kører hver efterår som valgfag. Der plejer at være en hel del på sådan en rolle. Det er et, vi har nyudviklet i forhold til det, som erhvervet eller som samfundet de nu efterspørger. Og så kan man sige, eksempler på valgfag, som man kan tage med de der 15 ECTS-point, det er jo, det var det her asset management, en ny en, vi har kørt nu på, det på anden år, vi kører, det er vedligeholdsøkonomi. Og det har vi simpelthen udviklet, fordi vi har simpelthen det her med, at jamen det er fint, vi har alle de her assets, vi har alle de her bygninger, vi har alle de her skive, der skal passe supplies. Men noget af det, vi også har fundet ud af, kvæg de projekter, som de studerende leverer tilbage til os, det er jo, at de har en mangel på det der med, hvordan får jeg styr på min økonomi i forbindelse med det her? Hvordan styrer jeg det her? Der har vi lavet sådan en modul, som faktisk går ind og tager hånd om det her med. Fordi vedligehold er jo det er jo ikke sådan bare, der kan altid ske ting med vedligehold. Noget går i stykker og uventet, sådan noget. Hvordan skaffer man penge til det?
Og specielt omkring vedligeholdelsøkonomi, et af de store emner, vi har haft her i foråret, det har været det her med at regne tilbage, altså på jeg har lavet en investering, jeg har måske lavet nogle life cycle kostbetragtninger og sådan noget, og så får jeg det installeret, men hvordan har forretning så egentlig været? Altså det der med at efterkalkulere, så sige, hvordan har det været en god case? Det er vi ikke ret gode til. Og der er i hvert fald en hel del, der skriver om det i forbindelse med deres projekter. De vil have nogle strukturer på det. Altså det nytter ikke noget, at vi bruger en masse penge på noget, og at det så faktisk ikke er en god forretning, når vi begynder at drive det. Så det er i hvert fald et fag, der har rimelig stor tilslutning. Så er der energioptimering og vedligehold. Og så det her med, hvad gør vi, når vi udskifter assets? Når vi laver vedligehold, skal vi ikke prøve at energioptimere, så vi bruger mindre energi og så videre. Så det er et lille modul, vi har udviklet der. Så er der et nyt, det der hedder energi og forsyning. Det er jo i forbindelse med vores 2030-mål. Altså, hvordan når vi det her med at reducere CO2 inden 2030 med de her 70%? Det er jo et virkelig ambitiøst mål. Men det kan lade sig gøre, men der skal bare ske rigtig, rigtig mange ting. Vi er jo i gang med varmepumper, vi er i gang med andre former for energi og sådan noget. Der har vi fået udviklet sådan et modul her, som kører det her semester, som de skal op til eksamen her til juni. Det bliver lidt spændende interessant at se, hvordan det går. Så er der projektledelse. Der er rigtig mange teknikere, som arbejder med vedligehold, men de har også løbende, så har de projekter. Og det vil sige, at de har ansvar for nogle projekter osv. Og det vil sige, at der er mange, der tager et valgfag i det, der hedder projektledelse, fordi det giver rigtig god mening i forhold til deres job. Fordi hvis, som jeg plejer at sige, hvis man er rigtig god til at styre et projekt hernede, så får man heller ikke nogen overraskelser heroppe, når vi kører vedligeholdelsøkonomi. Altså hvis jeg har lavet life cycle kostbetragtninger heroppe, og jeg har været skarp på min projektledelse her, så er sandsynligheden for, at de aktive, jeg har, at de også kommer til at give de penge, som de skal. Der er no surprises, som vi plejer at sige. Så har jeg lige taget ned med verdensmålet, fordi vi skriver faktisk på vores hjemmeside, at vi, hvad er det så vi som uddannelsesinstitution, eller som efteruddannelsesinstitution, når vi nu laver de her diplomer og vedligehold, vi kører specialkurser inden for noget energi, og vi kører noget vibrationsmål, så vi har meget omkring vedligehold. Hvor kan vi gå ind og være med til at understøtte? Vi kan jo ikke som lille institution redde hele verden, men vi kan jo understøtte nogle af de her verdensmål, der er. Så noget af det, vi i hvert fald, det vi arbejder jo på, at vores uddannelser, at de har et højt kvalitetsniveau. Og det vil sige, at vi er jo institutionsakkrediteret. Vi blev som en af de første maskinmesterskoler herhjemme institutionsakkrediteret. Og det vil sige, at vi fik et stempel for, at det vi leverer, det har også en kvalitet i forhold til den standard. Så arbejder vi selvfølgelig med rent vand og sanitet, og vi arbejder med det her med bæredygtighed, og så med det her med rent vand, altså livet i haven, ikke, som vi også har som nogle af vores punkter. Vi kan ikke arbejde med alle 17 punkter. Vi har nogen, som vi siger, dem her, der tror vi faktisk, vi kan gøre en lille forskel i form af den uddannelse og efteruddannelse, vi laver på Maskinmesterskolen og Videncenter. Godt. Så har jeg den her, så er der sådan en hjemmeside jo, der kan I jo gå ind og kigge på den her hjemmeside. Der er en masse, hvad hedder sådan noget, viden og hvad for nogle uddannelser vi har, efteruddannelser, hvad for nogle kurser vi har. Og så specielt også den her, den er så lagt ind på diplom vedligehold, hvis man vil melde sig på det. Og blive lidt klogere, så kan man gå ind på den hjemmeside der. Spørgsmål. Det kunne være, der var nogen, der havde nogle spørgsmål ud i cyberspace om det her lille indlæg omkring vedligehold. Diplomuddannelse vedligehold på FMS. Så skal I være velkommen til at spørge. Jamen, det vil jeg lade være op til deltagerne, om der er nogle flere spørgsmål. Jeg har fået et par spørgsmål ind, men først og fremmest, Lars, så tak for din præsentation. Det lyder virkelig interessant, synes jeg. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig faktisk, hvorfor du valgte i sin tid at gå specialistvejen. Altså du sagde, du har også prøvet at arbejde med ledelse, men hvad var din tanke og grund til at blive specialist i stedet for? Jamen det er jo, jeg tror, det er noget med noget kemi, og det er noget med noget natur og sådan noget. Jeg har prøvet at arbejde med mennesker på skiftehold, også både på skibe og i procesindustri og sådan noget der. Og der, jamen det der med, som der er jo en, hvad er det hun siger, hende der, Stine Bosse der, hun siger jo det her med ledelse.
det er jo det her med, at når du har forklaret, når du har fået ordnet nogle ledelsesmæssige problemer, altså det er ligesom at stå ved vasken ude i køkkenet, så har du vasket op, og så er du jo, så er der ikke mere at komme efter, så kan du gå en tur ind i stuerne, og så kan du komme tilbage, og så er vasken sgu fyldt igen. Altså ledelse, det er jo never ended story omkring, at du skal have med mennesker at gøre, der er mange systemer og strukturer og sådan noget. Og der tænker jeg, jamen det kan du da godt bruge resten af dit liv på, men der er også noget andet, som du faktisk synes er mere interessant, hvor du kan nørde, hvor du virkelig kan gå i dybden med ting, og der blev det altså vedligehold, ikke? Hvor jeg så først startede med at tage den her diplom med vedligehold, og det synes jeg egentlig var spændende. Og så til sidst fik jeg så mulighed for at tage en master i Manchester, ikke? Og der fandt jeg ud af, at det er jo sgu der, jeg hørte hjemme. Fordi det er jeg gået specialistvejen, fordi det er der, jeg kan bolde om i min nørdeverden, ikke? Så ja, det er derfor. Fedt. Jeg synes jo også, det taler jo vældig meget ind i altså det der op i dag med cirkulær økonomi også, og genbrug, og altså vedligeholdelse inden for at købe nye komponenter, og som du heller ikke kender i forvejen, måske skal du lære nogle helt nye komponenter at kende. Så på den måde synes jeg, den er meget moderne, altså selvom den er meget nichepræget jo alligevel. Jamen, det er den jo, ja. Og man kan sige, altså der hvor jeg også har det fra, det er, at vi har en fra nogen fra en bolig, en stor boligforening i København, hvor man så siger lige nu der er der måske en lidt for meget stor tendens, vi elsker at rive ned, og så bygger vi op. Og der hvis man regner på CO2-belastning ved at man tager det eksisterende og det opgraderer man energimæssigt, CO2-mæssigt, så er det meget billigere CO2-mæssigt. Og opgradere det eksisterende, end at rive det hele ned, og så finde hele nye byggekomponenter, og få dem produceret og sådan noget, der er det altså rent CO2-mæssigt, der er det en rigtig dum case, kan man sige. Der kan være noget arkitektonisk, der kan være noget historisk, der kan være noget designmæssigt, hvor det ikke fungerer mere, sådan det er med på, men det er i hvert fald noget af det, vi også kommer mere med ind på, det her, at vi skal, det der med, hvis vi skal nå de der mål i 2030, så skal vi i hvert fald have en anden tilgang til det med at bare rive ned og så bygge op igen. Det er ret dyrt rent CO2-mæssigt. Ja. Så det er nemmere at vedligeholde. Det er bedre at vedligeholde. Hvornår, jeg ved, at du nævnte, hvornår så åbnede jeg op på uddannelsen? Hvor længe har den eksisteret? Den har eksisteret 14 år. Okay, og altså ja. Har du kunnet se, at der øgede ansøgninger, altså nu også, hvor der er et større fokus på det her med cirkulær økonomi? Altså det vi kan se, det er, at der begynder at komme virksomheder, som køber hele hold. Og det har vi ikke prøvet før. Altså det har vi. Vi har måske et par teknikere, der går ind fra en virksomhed. Men nu har vi her i efteråret, der er der en virksomhed, der har købt to hele hold. Fordi de siger, alt omkring vedligehold, omkring vedligeholdsledelse og sådan noget, der skal vi have et fælles setup på, hvordan gør vi det? Hvordan håndterer vi de, fordi de har ret dyre assets, og de producerer 365 dage 24/7, så vi er simpelthen nødt til at have en anden tilgang til, en fælles forståelse for, eller en fælles tilgang til, hvordan får vi en ensartet vedligehold, hvordan får vi en ensartet tilgængelighed af vores anlæg, fordi de kører produktion, de kører fødevarer, så det er ret essentielt, at de har styr på det. Ja. Så det er noget nyt, vi ser. Jeg tror faktisk, vi får et rigtig godt optag her til, eller det ved jeg her til efteråret. Ja, jamen, det kan jo være, at det er nogle af dem, der sidder lidt med nu, der du får en ansøgning fra. Det kan godt være, ja. I skal være så velkommen. Ja, men Lars, vil du ikke, altså sådan, den helt typiske ansøger, hvem er det, og hvor mange års erfaring fra et arbejde har vedkommende haft, og hvor ser du typisk, at vedkommende ender henne? Altså sådan helt. Det er godt, der er mange forskellige baggrunde og ender mange forskellige steder, men bare sådan helt. Jamen altså dem, der typisk kommer ind, de har en typisk god 10 års erfaring på banen. Og adgangskravet, det er jo også, at man har 2 års erfaring ud i samfundet. Dem har vi ikke så mange af. Men typisk, når de har haft i den 5-8-10 års erfaring, så begynder de også at sige, at jamen, den viden, jeg egentlig fik dengang, jeg læste, den er måske ved at være lidt tynd, eller den skal i hvert fald opgraderes, ikke? Eller at de typisk har fået større jobs, hvor de får vedligeholdsledelse, så begynder de at tage uddannelsen der. Og jeg har jo alle, jeg har rigtig mange fra medicinalindustrien, fødevareindustrien, stålindustrien, og så begynder jeg at få fra pensionskasser, dem der har store ejendomsporteføljer og sådan noget, der begynder jeg at få en hel del fra, som jeg ikke har haft før, og det er jo virkelig spændende. Jeg synes, at bygning er jo en spændende ting. Super.
Tusind tak for det. Godt. Jamen, Lars, nu er klokken jo 11.30, så det har jo bare været spot on med tiden. Ja, ja. Vi vil ikke tage folks tid, men jeg sender en mail ud til deltagerne, der har været med i dag, og der kommer din e-mail på, så man kan tage fat i dig, hvis man har flere spørgsmål. Ja, meget gerne. Og ja. Oplæsningen her bliver også delt, så man kan gense den, hvis det er ja. Det netværk. Godt. Så jamen, tusind tak for din præsentation. Det var så lidt. Vi skal være så velkommen. Det er godt, ja. Tak for i dag. Godt. Hej. Hej igen. Hej.